filmer den! Jeg filmer den! Jeg kan den ikke. Åh! Og jeg slog en dejlig ind den her. Det er godt, der lige. Åh, det er koldt. Det er godt, der er sin trøje på. Jeg skulle du prøve at tage trøjen af. Ja, men det er jeg ikke ved. Nå, jeg vinder den, jeg gør det ikke bedre. Nej. Kommer lige med at finde det der. Og man kan ikke se regn med. Man kan godt lige nogenlunde se det. Kan man se det? Og se, du er bare sådan tør om bagpå. Det er op, hvor kommer foran. Det er drivmål, men om til bagpå, der er bare sådan tør. Det mærker jeg. Øj! Det går op igennem skoen nu! Se. Det er helt lyset en gang. Det er den farve. Og hans, de var lilla. Det er de så stadig, men alligevel. Se vejret! Du kan ikke se det, men... Nej, du kan ikke se det. Du kan ikke stoppe den nu. Nej, jeg kan ikke stoppe den. Hun er tørt. Vi skal spille i rigtig vejr der. Som de hører i morgen. En der ramte et løn i selskab. Han er Arne Bjarne. Han er Arne Bjarne. Han er simpelthen Arne. Den var pæn. Jeg kan sige dig. Hun sagde, der stod sgu lygtepæl. Ej, jeg hører telefonen i den her. Se, jeg har fået fine græsstrå. Om det er sjovt at spille sådan der. Ej, er lille om det. Ej, man kan slet ikke suge ind på dem. Kan man det? Jo, man kan få det ind på skærmen. Det vil ikke reagere jo. Nej, det kan du ikke. Hvad er du, mand? Nå, min sko. Du, altså. Du skal bruge skærmen. Hvordan det? Tryk på den, og så holde den ind. Det virker ikke. Bolden der. Nu skyder han til den. Så har han skyder ind med. Han afleder den. Han har bolden. Jamen det sejler lidt for. Nej, nu har han ikke. Der var planter. Nej, nu kommer han igen. Okay, det fyrer sig rigtig meget. Det går ikke hurtigt. Se. Det er et frøperspektiv. Vi ser ingenting. Vi skal altså se den video, når vi går tilbage det der. Prøv at se! Hvem har han bagpå? Nej, der er selvfølgelig, fordi jeg tog trøjen af. Fordi jeg tog trøjen af. Fordi jeg tog trøjen af. Hørte I det? Fordi jeg er så sej! Mere regnvejr. Men det er så over det hele, men... Mere regnvejr. Nu er der mere regnvejr her. Der er regnvejr også. Nej, der er også regnvejr. Det er skide koldt det her. Faktisk ikke. Lidt. Nej, nu ikke at se det. Regnvejr. Regnvejr. Regnpyt. Regnpyt. Det er ikke en vandpyt. Det kan godt være. Det kan godt være. Nu står vi oppe i en ordbog. Så skal det være, at det er regnpyt og en vandpyt. Det hedder nok en vandpyt. Prøv at mærke min trøje. Prøv at mærke den. Det er mærke min. Det sætter så helt tæt ind til kroppen. Det kan min sgu da også. Ølvom. Hvad med mig? Det kan jeg ikke. Nej, jeg prøver at få en der bagover. Det var så tæt på, Lasse. Hvor smid trøjen? Hør nu. Jeg har dig på filmen. Du har hængerøv. Du sagde ikke nej. Lasse, iPhone kommer flyvende. Nej, du ligner det er ikke mongol. En lille goblin der. Goblin Lasse. Det lød lækkert det der. Ej, jeg er ikke goblin. Lasse. Du er en goblin. Nej. Kig på mig. Nej. Kan du bevise det? Ja. Hvordan det? Jeg tror goblin er lidt grim mod mig. Kan du bevise det? Ja. Kan du det? Ja. Hvordan vil du kunne bevise det? Nu skal jeg vise, når jeg går tilbage.
Det gør vi aldrig. Det kan vi aldrig. Så bliver jeg grebet af goblinhjerne. Hvad? Så bliver jeg grebet af goblinhjerne. Hvem gør det? Nej. Du er en goblin. Nej, kig på dig selv og kig på det. Så vil du se, hvordan han ser ud. Så det. De er pæne. Det er skide. Her var der engang lyseblå bukser. Det Var der også her? Det var der også her. Det er sådan, de var den farve, du den. Den. Hey! Vi shuffle. Skal vi shuffle? Skal vi det? Kom så. Okay. Gør det det? Du skal op. Op. Du kan også bare tage almindelig jumpside. Skal vi det? Nej. Det er ganske Du må almindeligt, bare gerne sådan. Skal op med foden. Skal op med foden nu. Op med foderne. Op med sådan. Så kan vi shuffle. Vi går igennem en skov. Vi shuffler. Der er tørt. Nej! Ej, den der negle, den går fandme ondt. Mig er det nu, man fikser sådan en. Det kan man ikke, kan man? Nedgrunden kan man ikke fikse. Min er, man skal operere sig mod. Og jeg gider ikke flere operationer! I am Two-Face. Hvad er du? Hvad? Hvad sagde du var? Der ligger vores indkøbskurv, Lasse! Dernede! Vi kan ikke se den på den her. Ja. Er det din? Hvad er det? Er det min? Det var os. Er det vores? Ja. Er det vores? Ja. Wow! Vi ser Lasse. Okay. Men vi kan jo stort set hele videoen. Woo! Og så Lasse. Lav noget. Smil. Det er sjovt. Hey. Og så Lasse. Kom. Shuffle. Pardans med dig selv. Dum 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 dum. Da da dum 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 dum. Lav den der. Sparker du din ben ud til siden. Op i luften. Må vi gøre det igen? Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Jeg har bare lige gjort det. Jeg kan ikke finde ud af det, jeg gør. Jeg ved ikke, hvordan man gør det. Der er en busk. Der er en trist vindue. Der bare regn, når vi kommer herover. Det er fordi, det er krum til den tør ikke være i nærheden her. Vi er nogle dangerous mennesker. Woo! Det er vores lille hund, bare. Vores lille hund spar. Se, er han ikke her? Se, hvor sød han er. Se, er han rød? Den kan teste. Op. Han er meget, meget, meget stille. Og praktisk. Vi er bange for, at han er død. Og praktisk. Men vi prøver at holde os væk fra det. Men han er god i indkøbscentre. Vi foreslår sådan en hund der. Den er stille. Den koster ingenting. Den koster måske nogle råberier fra Fakta, men lige det her, der kan du få den ind i Spar. Det er en billig hund. Du sparer rimelig meget ved at købe Spar. Det lyder dumt at sige, at det er en billig hund. Men du sparer rigtig meget. Spar. Det er noget, der rykker. Vov. Det er det, den siger. Eller det er det, vi siger, fordi vi Du er bare... en rigtig hund, der går i Netto. For Spar, det duer ikke. Den vælter bare hele tiden. Den kan ikke holde på sin egen 4. Det skulle være poter, men det er så jul i gang. De har sparet meget væk. Det er seje. Der ser vi fortog. Ja. Meget interessant fortog. Vi har nu taget 9 minutter om at gå derop fra hertil. Hold op. Det er faktisk meget lang tid. Det er det faktisk. For at gå en kilometer cirka. Halvanden. 1,5 kilometer. Ja. Det er helt op for brusen af, der er det. Er det? Ja, cirka. Fordi at, når man løber rundt om her, så op til... så op til stationen, der er der en 1,5 kilometer. Ja. Så det bliver cirka gået en kilometer. Kan du stille dig ind, det? Jeg vil ikke gå med den der derinde. De kan ikke engang se den. Kun lidt. Film ned i vandet. Nu må jeg se en skid. Kan I se det? I kan høre det. De kan høre det. Prøv at stille dig ind i det.
Min røv! Det er koldt. Det er koldt. Ej, du flasher, han. Den er rigtig... Ej, det er sådan en måde, jeg kan få den på. Så går vi rundt. Ej, få den på igen. Jeg kan ikke få den på igen, siger jeg. Ej, hvordan han vendte den? Har jeg vendt den forkert før? Jeg har sgu det, jeg har gået med den forkert. Nej, du har ikke. Har ikke? Nej. Det ved jeg ikke. Jeg siger ham det, men... Jeg tager dirty, ja. Ja, ja. Sådan en mave. Ja. Det bliver faktisk bedre ud herpå. Hvad er det? Ja, den gør. Det bliver mere oplyst her. Er der mere sådan en fremhævning? Ja, det er der faktisk. Den sidder tæt. Hallo?